kan godt glemme det. Sådan cirka lyder budskabet fra de australske myndigheder til potentielle bådflygtninge med planer om at sejle mod netop Australien. Og nu foreslår Dansk Folkeparti, at danske myndigheder laver lignende typer video, blandt andet på arabisk. God aften, Martin Henriksen. Det er dig, der er farvet over, at Føtex har sendt et skilt op, sat nogle skilte op på arabisk. Mens Dansk Folkeparti kun mener, det er fair at informere, også på arabisk, om strammere dansk lovgivning. Men det her, det er jo et symbol, et symptom på en udvikling, som har været i det danske samfund igennem rigtig mange år. Og så synes jeg altså, at så skal vi også informere om det, sådan, så folk ved, at de behøver sikkert tage chancen i Danmark. Okay.